den der. Det var en storm. Nej, du kommer langt. Scheisse. Oh my god. Og nu skal du skynde dig. God. Hvor fløj jeg hen, mand? God, det var dobbelt så langt som før eller et eller andet, mand. Prøv lige at se, hvor tæt de står. Ja, det er monsterblinter bare lidt anderledes. Det kommer ind, der med linjen. Oh my fucking god. Der er byggetid. Vent lidt, jeg lige derovre. Hvor langt fløj jeg, mand? Det er kæft, mand. Nu kommer jeg til stranden. Det er mine. Jeg er ked af det. Skal lige tilbage, Sus. Så må vi lige gå tilbage. Jeg kom glowstone. Ja, så lige derovre. Det er lige en munke der. Ja. Hvor blev de af, der blev klar? Jamen, de springer.